Hej Morten, her kommer endnu en klaverafdeling, og den gang i dag dur. Vi lægger ud med skalaen. Så starter vi ud med en A maj 7, og så lægger vi ud med en H mol 7, og så kommer vi over i en Cis mol 7, og så kommer vi over i en D maj 7, og så en E7, og så Fis mol 7, nej, Fis mol 7, og Gis mol 7 på 5. Ja. Sådan der var den. Og så har vi højsingen, der har vi en H mol 7, og en E7, og så en As maj 7. Tak for den gang.